det er jo helt fuldstændig fantastisk at skrive noget musik, og så lige pludselig så er der nogen, der spiller det live. Og lige pludselig så lyder det helt vildt fantastisk. Det bliver man aldrig træt af. Jeg er elektronisk musiker, men jeg er også, hvad skal man sige, almindelig musiker, så jeg spiller de fleste instrumenter, og jeg er vokset op med klassisk musik. Så på den måde der, så har jeg meget sådan tætte bånd til det, men det, som jeg godt kan lide at gøre, det er at tage det ind i et andet univers. Horisonten er jo en forestilling, som blander alle de forskellige kunstarter, som der findes på Det Kongelige Teater. Altså opera, ballet, skuespil og symfoniorkester. En af de måder, jeg har brugt orkestret på i den her sammenhæng, er at indspille Det Kongelige Kapel, og så efterfølgende klippe det op i bidder og flytte det rundt. Jeg har sådan en, hvor jeg står sådan og trykker på en masse forskellige knapper, hvor man så kan ligesom nærmest bruge sådan orkester, som om at jeg står og spiller på orkester. Så på den måde, så det, hvis man ser forestillingen, så kommer man til at måske høre orkestermusik på nogle måder, som man sandsynligvis aldrig har hørt det før.